Jeg filmer nu. Okay. Ja, jeg har hørt dig. Så, hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg gerne filme min video med min storebror. Vi skal filme sådan en challenge, hvor jeg stiller nogle spørgsmål, og så skal vi sådan sige vores mening om, hvem der er mest, og sådan. Det er lidt den stil. Skal vi ikke bare komme i gang? Jo. Altså, der er nogle regler. Vi snakker pænt i den her video. Hvis der nu er andre små børn, der kigger på. Det har jeg allerede sagt til ham. Men det første spørgsmål, det er, hvem bliver lidt sur? Og så Robert skal så sige, hvem han synes, der bliver lidt sur. Jeg skal sige, hvem der bliver lidt sur. Jeg synes, jeg bliver lidt sur, fordi jeg har sådan en tendens til at blive ret hurtigt sur. Hvad er dit svar? Jeg siger også stjerner. Ja, jeg bliver rigtig hurtigt sur. Næste spørgsmål, det er, hvem bruger mest sin telefon? Det gør vi begge to. Faktisk ikke helt. Altså, jeg bruger den rigtig meget. Jeg bruger den til Instagram, Snapchat, sociale medier og alt det der. Det bruger jeg det mest til. Han bruger det sådan til at sidde og spille bilspil. Eller fodbold. Men næste spørgsmål, det er, hvem af os har længst i skole? Det har jeg. Robert, han har længst i skole. Han går helt op på bakkeskolen. Jeg går på skolen lige dernede. 40 minutter. Så der er sådan lidt langt. Hvem af os bruger mest Instagram? Jeg bruger lige Instagram. Det gør jeg, fordi han har det ikke. Jeg hedder pompom kylling. Du må godt gå og følge mig. Så har hvem af os bruger mest Snapchat? Nej. Det er også mig. Nu skal du prøve at stille et spørgsmål. Hvem af os holder mest af skolen? Altså, jeg holder meget af skolen. Jeg ved ikke med ham. Det er faktisk ikke nu. Jeg kan rigtig godt lide skole. Det er bare vennerne, vi kan være lidt provokerende en gang imellem. Men skole er fint nok. Hvem af os er ældst? Det tror jeg, du burde svare på. Hvad? Jeg spurgte, hvem af os er ældst? Det er jeg. Han er ældst. Han er 14. Jeg er 13. Hvem af os går senest i seng? Det gør jeg. Nej, faktisk ikke. Det gør jeg. Nej. Vi kan nok lige... Nogle gange går han tidligt i seng, andre gange går jeg tidligt i gang. Tidligt i seng. Ging. Men det er sådan lidt forskelligt. Og nogle gange så er det bare sådan, så kan vi bare slappe lidt af. Mig og ham har det lidt sjovt. Hygger lidt. Spiser chips. Snapper. Nej. Snap. Eller hvad nu hedder? Skype. Ja. Skyper. Ja, det kan jeg ikke lige nå. Telefonen skal lige SIM-kort i. Ja. Det kan være, når han får det, så kan det være, at han vil have Snapchat, Skype og Instagram. Så hvis han får det, så i min næste video, hvis han får det, på et eller andet tidspunkt, når jeg laver en video igen, så skal jeg nok lige skrive, hvad han hedder, så I kan følge ham. Det er faktisk ikke så svært at huske. Bare blive venner med ham, hvis det er. Næste spørgsmål. Hvem af os går mest med lange bukser? Det gør han. Han er en dreng. Begge. Jeg går ikke så meget med lange bukser. Jeg går mest med gymnasier. Ja. Vi er lige ved at filme en video. Okay. Vi fik lov til at filme færdig. Okay. Jeg skulle lige til at hjælpe min mor, men vi fik lov til at filme færdig. Så det er dejligt. Men så vil vi gerne lige fortælle lidt om mig selv i den her video også. Jeg hedder Diana. Jeg er 13 år. Jeg går i 5. klasse på skolen. Jeg er meget social. Jeg bruger meget Instagram, Snapchat og Facebook. Og så bruger jeg også meget Movistar. Og så skyper jeg med mine veninder og venner. Nu vil vi have han fortæller lidt om sig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så gør jeg det. Han hedder Robert. Han er 14. Går på bakkeskolen. Han bruger meget på telefonen og Facebook.
Han er meget hjemme. Han er meget hjælpsom over for sin mor. Han bliver ikke lige så hurtigt stor, som jeg gør. Jeg er også sådan mest ved vennerne, fordi at jeg er ikke sådan den person, der bruger min tid derhjemme og bare laver ingenting. Men hvis det er, så må jeg rigtig gerne sige, hvis det er noget, I ønsker på min YouTube-kanal. For eksempel, jeg tror, jeg laver en aftenrutine her i aften. Hvis der er nok der. Hvis der er. Og så laver jeg en morgenrutine. En weekend-morgenrutine i morgen, og så laver jeg en hverdags-morgenrutine. For sådan at vise jer, hvordan min morgen går. Og hvordan at få sådan, bare sådan, så jeg ved, hvordan det er at have en god morgen og have det sjovt med sin familie. Jeg synes bare, vi skal til at stoppe videoen, så ham der, han kan komme ud og, hvad hedder det, Roar? Komme ud og hjælpe sin mor, fordi hun vil gerne have ham hjælpe ham. Og prøv lige at se, jeg har fået nye sko. Er det ikke cool? Det er sommersko. Lige en sidste ting. På Skype hedder jeg Diana, bare sgu Diana Gadegaard. Uni. Det er Diana mellemrum GADGAARD. Så er der Snap, der hedder jeg bare pom streg med streg kylling. Det gør jeg også på Instagram. Og han har ikke noget af det. Han er ikke med. Jeg skal bare kunne huske navnet. Han har Skype med sin kusnavn, men han er bare ikke med på moden. Han er med på moden på den gode måde, men han bruger ikke sådan de sociale medier, de fleste børn gør, for sådan at få en god dag og sådan se, hvad alle sine venner laver. Hej, vi ses i næste video. Du skal sige hej. Hej. Dygtig dreng.